Altså, der er jo et hav af nordiske guder. Det er et helt pantheon med mange forskellige personligheder. Og så er der også en masse jætter. Og jeg har jo tegnet både nogle af dem, som er beskrevet i mytologien, og så har vi også siddet og fundet på en masse selv hen ad vejen. Og på et tidspunkt, der sad vi sådan og legede med navne. Urjætten, som hele verden skabes af, han hedder jo Ymir, eller Ymer. Og der var en mejerist her i Danmark, jeg tror det var i 30'erne, som tænkte, da han skulle markedsføre sådan et mælkeprodukt, han havde fundet på, at så fandt han på at kalde det Ymer. Og det er der måske ikke så mange børn nu om dagen, der sådan kender det navn. Jeg ved ikke, om det overhovedet findes mere. Men og så kom der sådan en light udgave af det, der hed Ylette. Og så tænkte vi, at ja, men der kunne også være en lille pige, der hed Ylette, sådan med små grimme flætninger. Yoghurt. Altså yoghurt, det lyder også som et godt jættenavn, så det kunne også være en, der hed. Og så var der den hemmelige agent, A38, ikke? Og så videre. Men på det tidspunkt, så var der sådan et nyt surmælksprodukt, der var ved at komme frem, som blev markedsført i sådan nogle små fladtrykte kartoner. Og det hed Kvark. Og det navn, det lød jo simpelthen bare så jætteagtigt. Så jeg tegnede sådan en tegning af sådan en lille fladtrykt sur jættetrol, som hed Kvark. Og den figur, den var allerførste gang med i album 2, som udkom i 1980. Så det var lang tid før filmen, som kom i 86. Men den figur fik så en rolle i den her film, og rollen voksede og voksede, og på et tidspunkt havde han jo nærmest manøvreret sig ind og overtaget halvdelen af filmen. Så efter filmen, så blev den figur meget populær, og var næsten at vælte hele Valhalla-universet. Jeg var på et tidspunkt lidt træt af det, fordi at der kom jo altid en masse sådan kloge ord, der kom og belærte mig om, at det er nu ikke en rigtig mytologisk figur. Nej, det er det jo så ikke. Men altså, det er sådan et spin-off-produkt, der vokser. Men han var egentlig ikke lavet sådan med en masse sådan gusten tankegang med, at det kan vi nok score kassen på det her. Han er egentlig ret uskyldig og kom sådan sidelæns ind i projektet. Men ja, dem er der nogle andre af også, sådan hjemmestrikket i jætter.